twitch bait. How to fish. Okay, man kan bruge den både som jerk, twitch bait og swim bait. Vi har lige drukket morgenkaffen ud og spist vores morgenmad. Og nu er vi på vej ned til Emdrup Sø. Så det navn, jeg vandt her forleden i en konkurrence på Facebook gennem Jakob og Kujo, den hjemmeside han har. Og farverne er perfekt herude til. Sidst der brugte jeg en jerkbait fra Strike Pro, som fungerede vildt godt i sådan en torskefarve. Så vi prøver den her bandit. Som du kan se på kortet oppe i hjørnet, har vi valgt at stille os til højre for tilløbet parallelt med Tuborgvej. Der er 1,5 til 2 meters dybde, samt en masse udhængende grene og væltede træer. Yeah, motherfucker! Whoa! Pretty fish over here. Fat fish. Det er lækkert. Tredje kast i dag. Altså, bliver det en bedre start. Det er det her jeg snakker om. Det er lidt svært at se måske på kameraet og stille skarpt, fordi vandet er lidt mørkt i det. Men der er en masse små skaller hernede på sådan en tommelfingerstørrelse. Og er der små fisk, så er der større fisk. Og sådan er det bare. Efter at have affisket grundigt omkring tilløbet, tog vi den lavvandede side rundt og prøvede ved nogle lovende spots. Uden at have haft det helt store held, bevægede vi os ned mod den dybe ende af søen, hvor der er 2 til 3 meters dybde. Det skulle vise sig at være en god beslutning. Ja, vores andet kamera er lige gået ud, så... Men nu har Kalle lige fanget en flot ged her. Det er rigtig bamse vi fik her. Hold kæft, det er smukt. Jeg kan se ilerne på undersiden. Der er bare rigtig noget trykket sig. Og den har et forfang siden i munden. Det er fandme dårligt. Yes, så fik vi lige pillet forfanget ud. Det er altid godt lige at have en ekstra lang krogsløser med, så man kan passe på sin fisk. Kæft, den er smuk. Nu genudsætter vi den. Tak fordi du kiggede med. Håber videoen har givet blod på tanden for at afprøve et nyt fiskevand samt for nye fiskeoplevelser. And he's gone. Or she.
Lækkert.